Siden 1997 har Danida givet danske virksomheder millioner i støtte til at slå sig ned i Vietnam med lokale partnere. Men hvorfor giver vi kommerciel bistand? Vietnameserne får mere beskæftigelse. Vietnameserne får også adgang til dansk viden. Vietnameserne får også adgang til danske arbejdsmetoder. Mange af virksomhederne arbejder jo med at forbedre de arbejdsmiljøet. I sidste ende drejer det selvfølgelig om at få gang i den økonomiske vækst og få gang i beskæftigelsen. Chúng tôi cải tạo tất cả những cái vấn đề về môi trường làm việc. Chúng tôi đã kiểm soát toàn bộ về vấn đề bụi và không khí cũng như là đưa được toàn bộ cái sản xuất lên một cái điều kiện tốt nhất cho người công nhân. I mange tilfælde er det fattige kvinder, vi taler om, der er blevet ansat i fabrikker eller virksomheder, som så har fået adgang dels til en minimumsløn, dels har fået adgang til bedre vilkår på arbejdspladsen. Thời gian nghỉ sinh của tôi là 4 tháng và cũng có thể là ảnh hưởng đến công việc chung của cả bàn. Nhưng mà sẽ có người thay thế tôi làm công việc đó thay tôi trong 4 tháng. Mange af de partnerskaber, som er blevet etableret herude mellem danske virksomheder og vietnamesiske virksomheder, det er jo, at de er blevet kommercielt bæredygtige. De danske virksomheder skyder selv penge ind i det her. De vietnamesiske virksomheder skyder selv penge eller ressourcer ind i det her. Gør, at der er et fælles ønske om at få gjort det her kommercielt bæredygtigt. Vidam producerer præcisionsværktøjer, supernøjagtige støbeforme, der bruges i plast- eller metalindustrien i Danmark og i Europa. Vidam blev etableret i 2003 som en joint venture mellem en dansk og en vietnamesisk virksomhed. En stor del af vores virksomhed den ligger i de medarbejdere, vi har oplært. Vi har heller ikke de helt lave lønninger. Vi har en ordentlig lønninger til ordentlige folk. Det er ikke bare fabriksarbejdere, der går med hovedet under armen. Vi skal bruge ingeniører og folk, der ved, hvad de laver. Ingeniørerne det er nogen, vi selv uddanner, og når de kommer fra universitetet, så kan de ikke helt det, som vi skal bruge dem til. Så de bliver uddannet lige så stille og roligt. Hvad the other one? Vidam har i dag 70 medarbejdere i Vietnam. Der er selvfølgelig danske virksomheder, der mener, at det er unfair konkurrence, at vi giver den her opstartsstøtte. Men hvis ikke vi havde gjort det, og rigtig mange af de her virksomheder, som ikke var kommet det skridt videre og kommet ud på de her nye markeder, fordi de er usikre. Der er et kæmpe potentiale i den, fordi der er økonomisk vækst i alle de her emerging markets, som de hedder. Men der er samtidig usikkerhed omkring en lang række ting. Jeg underskriver papirer i en uendelighed hver dag. Vi snakker om 50-100 papirer, jeg underskriver stort set hver dag. Det er enormt bureaukrati og tungt. Når du ansøger om forretningslicens i Vietnam, så er der en række dokumenter, du skal have klar. Det kan være din selskabslicens fra Erhvervs- og Selskabsstyrelsen. De ting skal være opdateret, og de ting er de meget, meget strikse med. Og det kan være svært for en dansker at forstå, fordi man måske ikke har den holdning og den respekt over for autoriteter og dokumentationsføring i Danmark, som man har herude. Forberedelse er rigtig vigtigt. Det er rigtig vigtigt at komme ud og snakke med nogen, der har været i samme situation, fordi det er ikke problemfrit. Og vi som danskere kan godt have en tendens til at være naive og tage armene over hovedet og sige, ej hvor fedt, nu skal vi ud til Vietnam og producere, det kommer bare til at køre, lave læber og det hele, og strømmen er billig, og så er der nogle udfordringer med infrastruktur, men det går sgu nok, og forretningslicenser og så videre, som man forventede, man skulle på plads. Hvis ikke man har 100% styr på den dokumentation, så trækker det ud, og så kan man ikke gennemføre sin forretning, hvis man ikke har de nødvendige licenser. Så det er rigtig vigtigt, at man er godt klædt på, man er godt forberedt igennem ambassaden, ud og snakke med nogle af virksomhederne. Danmark mister hver dag arbejdspladser, der flytter til lande med lav løn. Så hvorfor skal private danske virksomheder have støtte til at etablere arbejdspladser i udlandet? Vi har eksempler på, at der bliver
Der er virksomheder, som selvfølgelig flytter arbejdspladser ud, men der er også en del virksomheder, som har skabt, og som selv siger, at de har skabt ekstra arbejdspladser i Danmark, og som direkte siger, at hvis ikke vi havde gjort det, så havde vi måske ikke eksisteret i Danmark. Danmark har fået for sine penge, de har fået, at en iværksættervirksomhed, som er blevet større og fået flere skattebetalere her, fordi vi jo også fået flere ansatte i vores virksomhed. Derude er det også en meget positiv udvikling. Det er jo den bedste fabrik i området med den bedste kvalitet og de bedste forhold for medarbejderne med den mest stabile kundemasse. Og så videre, så videre. Så der er mange positive udviklingstendenser, både i den vietnamesiske virksomhed og den danske.